Boys, nu skal I høre her. Jeg har lavet efterhånden en god håndfuld squad builders på kanalen i FIFA 23. Vi er back igen, okay? Og i dag stemmer vi lige smule op. I år bliver det endnu vildere, som Jakob Kjeldberg vil sige det. Shoutout Jakob Kjeldberg, Chelsea lige nu og sådan noget. Jeg skubber mig en backup til Chelsea. Jeg gider faktisk ikke snakke om Chelsea lige pt, for det er fucking shit. I stedet skal vi snakke om noget, der ikke er shit. Og det er mit nye hold i FIFA 23. Oh yeah. Så lad os bare få sat det med det samme. Lad os starte ud med, ja, der er vel ikke nogen overraskelse. Vi har Alisson på keeps. Og igen, det er bare fordi, jeg har ham som first owner i klubben. Så, altså, han er bare oplagt. Og blev man brug for, han er faktisk en decent keeper. Han er god stats around. Han står fint. Jeg har snakket om ham de sidste 5 squadbilleder, så sådan efterhånden. Jeg gider ikke at bruge mere tid på ham. Lad os i stedet for komme frem til noget, hvor jeg rent faktisk har lavet lidt ændringer. Jeg kom lige i tanke om, jeg har slet ikke sat formationen endnu. Min formation er selvfølgelig ikke 4-4-2, men der er faktisk tæt på det. Den er 4-4-2-2. Nej, den skulle heller ikke. Sorry, det er mig, der sejler. Det var det, jeg kørte med først, og så ændrede jeg den. Sådan på et tidspunkt. Til 4-2-2-2, fordi det fungerer bare. Den formation fungerer ærligt bare. Here we go. Okay, lad os komme i gang. Lad os få sat højrebakken ind. Det er Inform Di Lorenzo. Vores centerbaks er først og fremmest Prime Nesta. Så har vi Van Dijk. Og på venstrebakken, der har vi altså som altid den gode gamle Theo Hernandez. Og igen, Theo Hernandez er en spiller, jeg har brugt på. Altså, bro, han spiller 224 kamp for mig. Han er bare så pålidelig. God all round. Han er lynende hurtig. Og han kan godt finde ud af at forsvare. Så altså, han er en af dem der, hvor jeg tænker, at den eneste grund til, at jeg nogensinde skulle upgrade ham, det var for at få en bedre version af hans kort. Altså, det er ikke fordi, jeg står og tænker, at der er en venstreback, der vil gøre det vanvittigt meget bedre. Jeg synes, han er fantastisk kort at bruge, så der er ikke så meget mere at sige til det. Og det samme gælder Van Dijk, endnu en spiller, jeg også har haft i låst i 40 år. Selvfølgelig fik jeg ham så i låst på ny i en anden pakke, så jeg måtte smide min gamle låst ind i en SBC. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Faktum er, at vi har ham her, og han er også bare en spiller, hvor jeg tænker, men der er ikke nogen grund. Altså igen, der er ikke nogen grund til, at jeg skal ud og investere noget bedre, fordi jeg har ham sjovt nok som first owner, jeg kan få ham gratis ind på holdet, og han er bare et fucking monster at bruge. Jeg elsker at bruge Virgil van Dijk. Klart en af de bedste centerbacks, jeg har brugt i det her spil her i år, og det er trods alt endda bare hans almindelige standard guldkort. Så lad os hoppe videre til en ny spiller på holdet. Det er altså Prime Alessandro Nesta. Og for jer, der så min video her den anden dag, nu har jeg så basically lige spoilet det egentlig. Men ja, jeg fik ham i min icon pack. Så hvis I ikke har set den, så ja, nu ved I det. I kan se den alligevel, det er stadig en sjov video, men jeg tænkte, ved du hvad, nu har vi fået Prime Alessandro Nesta. Det er jo ikke fordi, det er et elendigt kort, så jeg tænkte, skal vi ikke prøve at bruge ham alligevel? Og jeg vil faktisk sige, det eneste, der sådan rent faktisk er lidt nederen ved ham, det er selvfølgelig, at han ikke er vanvittigt hurtigt. 72 pace er ikke elendigt, han kan stadig godt følge med, men han bliver også udfordret. Han bliver virkelig, virkelig udfordret, specielt hvis jeg bare møder sådan fucking Alouvaran, eller jeg ved ikke hvad, op foran, altså en Jairzinho. Ja, han er lost, han lige skal lade mig prøve. Altså, så er Nesta færdig. Men udover det, så er han med længder den bedste forsvarsspiller, jeg har brugt til bare rent skær og forsvar. Hvis du kigger rent skær på at forsvare, så er han insane. Hans timing på taklerne, altså 89 reaktioner, er ikke tilfældigt. Han er fucking stærk, 92 strength. Højden er også, altså, den er fin. Han, altså, igen, 5 cm kunne lige have gjort lidt mere. Det har jeg egentlig hørt før i andre sammen. Anyways, men faktum er, at han gør det så fucking godt. Seriøst, hans tacklinger, han vinder dem. Altså, jeg har lyst til at sige 10 ud af 10 gange. Altså, 99 ud af 100 gange, så vinder han sin tackling. Så god er han. Så big shoutout til Alessandro Nesta her fra igen. Jeg valgte bare at bruge ham, fordi jeg tænkte, nu fik jeg ham i min icon pack, så why not prøve at få det bedste ud af det. Og han er faktisk super, super dygtig. Og så har vi altså Di Lorenzo på højre bakken. Også en spiller, jeg har i låst. Også en, jeg fik i en pack-opening for nogle uger siden. Og han er bare super fin all round. Han er lidt en bedre version af Theo Hernandez på en måde. Fordi selvfølgelig, han har bare lige fået bumpet sin stats lidt op. Han er også bare fantastisk god på højre bakken. Jeg har ikke så meget at sige til. Jeg synes i hvert fald, all around, det her, det er et forsvar, der bare fungerer. Jeg er super, super tilfreds med det. Lad os så videre til flere låste spillere, fordi på den ene defensive midtbane, der har vi altså Atal, og så har vi så Gattuso på den anden. Gattuso valgte jeg egentlig bare at gå ud og købe, for jeg tænkte, jeg skulle bruge en defensive midtbane fra Italien, og han var et icon. Og bro, han er faktisk virkelig god. Altså, han er virkelig, virkelig god all round. Og det, der er så fedt ved Gattuso, det er, selvom han er lav. Altså,
Brother, for folk, der har set Gattuso i virkeligheden, ved det sjovt nok også selv. Altså, manden har 96 aggression, og du kan bare se det på ham. Han flyver bare op hver gang. Det er ikke engang fordi, jeg pludselig går ned i tackling eller noget. Men lige snart jeg bare, min modstander har bolden, og han kommer op på ham. Han er ligesom en Kanté Gattuso for mig. Altså, fordi han sidder bare på spillerne konstant, og han chikanerer dem, han irriterer dem. Han går dem på nerverne, fordi han har den der høje aggression der, og så er han bare virkelig, virkelig dygtig defensivt generelt, og udholdenheden også 94, det er super fint, fordi han holder hele kampen. Du skal ikke være bange for, at han er en gammel mand, der ikke kan holde til noget længere, for eksempel sådan som næste har kun 73, hvilket er lidt nederen, men det er så fint, fordi han er selvfølgelig trods alt en centerback, hvor Gattuso er en midtbanespiller, der skal løbe lidt mere frem og tilbage, og han gør det bare. Jeg er virkelig ikke tilfreds med at bruge ham faktisk. Og så skal vi altså videre til en lidt anden sjov en, og det er simpelthen Youssef Atal på midtbanen her. For jer der ved det, jeg pakkede ham i min pakkeåbning her i sidste uge i min Raw's video. Og brother, altså det kort er insane. Det er jo blevet upgradet allerede med en enkelt, fordi de vandt en kamp. De spiller returopgøret mod de der Athletic Club, Ajaccio, jeg ved ikke, hvordan fuck du siger det, men de vandt 3-0 i det første opgør. Jeg tænker, de går videre. Jeg tænker, så får han da bare en endnu bedre opgradering, fordi hans kort her er så vanvittigt godt. Det er så godt allrounder. Han er bare hurtig, og han kan, altså det er fedt det her med, fordi jeg lavede også pakkeåbning, og der var folk, der skrev på brugeren på midtbanen. Jeg tænkte, det var en skide god idé, og han passer bare perfekt ind der. Det eneste, der er lidt nede, vi har to midtbaner, det er selvfølgelig, at højden. Du kunne godt have brugt, der var en, der var lige lidt højere til at vinde de der hovedstødsdueller. Men på den anden side, altså, så længe bolden er nede ved jorden, jamen, så kommer de ikke igennem de her to her, mine modstandere. Så en fantastisk defensive midtbane, du har her. Atal her, der fungerer som en klasse box-to-box midtbanespiller. Altså, det er virkelig, virkelig en fornøjelse at bruge ham. Og så har vi altså videre til vores offensive spiller lige pludselig på den ene. Offensive midtbane, der har vi altså Govu i Hero-version, og den anden, det er Future Stars Kvaratskhelia. Så lad os starte ud med først og fremmest ham her Govu her. Jeg skulle egentlig bare bruge en god offensive midtbanespiller fra Frankrig. Jeg så ham her World Cup Hero Govu. Og han ser virkelig cool ud, og han er også fin in-game. Altså, igen, jeg tror, du får mere ud af ham, hvis du rent faktisk brugte ham som striker. Hans standard hero er vel egentlig også striker, men du kan også bruge ham som offensive midtbane med den her World Cup hero version her. Og han er altså også, han er også god på offensive midtbane, men igen, jeg tror, du vil få mere ud af ham som striker. For han bliver sådan lidt spildt, når jeg trods alt har givet 660k for ham. Men altså, udover det, altså, det er fuldstændig ligegyldigt, for han er en sygt god clutch spiller. Han har pace, han kan afslutte, han kan sætte en mand, han kan afslutte med begge ben, og så fysikken er heller ikke helt elendig i hvert fald. Så hvis han skal skubbe mand af bolden, så kan han godt i nogle tilfælde. Så alt i alt er det her bare et super fint allround kort. Nok det svageste led på holdet, sådan rent offensivt mæssigt, men stadigvæk stor fornøjelse at bruge ham, så ikke så meget at sige til det overhovedet. Og så har vi altså the man himself, Future Stars Kvaratskhelia, som, ja, stor hype omkring ham. Lidt nede om hans kort her ikke har 5-star skills, men ud over det, så er han bare et fucking vanvittigt eksplosivt kort at bruge. Jeg tror helt sikkert også, at han ville fungere som en god kantspiller, for det kan man også bruge ham som. Men også på den her offensive midt er han så, altså han er så lynende hurtig. Det her med, når du sætter fart med ham, han flyver bare afsted. Han er hurtig. Vanvittig god dribling. Du kan også se det på hans stats der. Han sætter lige 98, bro. Og han er ikke engang super svag. 75 strength i forhold til, at han er, altså, at han er sådan en teknisk spiller, så har han også højden med. Altså, så han er ikke bare sådan nemt lige at skubbe af bolden. Han har virkelig, virkelig været fantastisk at bruge ham her. Kvaratskhelia. Man kan ikke sige det navn nok, men ja, jeg har været meget hype omkring at skulle bruge ham, og han har absolut ikke skuffet. Og så har vi altså de to sidste spiller, det er vores to angribere. Der kan ikke være nogen tvivl. Den ene er selvfølgelig Mbappé, og den anden, det er Mario Balotelli. Vi starter ud med Mbappé, bare lige hurtigt for at sige, jamen, der er ikke så meget at komme efter. Jeg har brugt ham her i 40 år efterhånden, og han er stadigvæk bare et fantastisk godt kort. Jeg er så glad for at have ham som first owner. Det er lækkert. Men nu, hvis Prodigy, du ser med, og lige har lyst til at give 500 kroner, for at jeg kvikser jer ham, ligesom du gør med JK, så altså, bare sige tæsk. Vi kan lige godt fikse det. Var det ikke 5.000, han fik en JK? Så vil jeg have kraftet med gerne. Du ringer bare Prodigy, okay? Anyways, lad os komme videre til en anden spiller, en jeg ikke har snakket om på kanalen før. Jeg lavede bare Balotelli til SBC, fordi jeg bare tænkte, det ser ud til at være grineren kort, altså 5-star skills. Og prøv at tjekke hans stats. Han er jo sindssyg allround. Manden har 90 i pace og 99 strength.
Altså, hvad mere kunne du ønske? Altså, det er jo Arkin Fenua light version det her. Og ikke engang det, altså, det er jo nærmest en Arkin Fenua, jeg ved ikke, medium version. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver at sige. Faktum er bare, Balotelli, oh my days, hans stats taler også for sig selv. Han scorer. Det føles som om, han scorer i hver eneste kamp. Jeg har brugt ham. Well, det har han. Teknisk set også rent statsmæssigt, kan man sige. Men altså, det er hver gang, jeg spiller den ind foran. Hvem står der, om det gør Balotelli? Hver gang, jeg spiller den i dybden, hvem får den? Det gør Balotelli. Han er fucking fantastisk, bro. Jeg er virkelig ked af jer, der ikke har lavet hans SBC. Det eneste problem ved at bruge ham selvfølgelig er, at han spiller i den schweiziske liga, som er sådan lidt, jamen, okay, så han er lidt svær at få ind, og det er også derfor, jeg var nødt til bare at gå med italienske icons for at få kemien op på ham. Så det er det eneste, der er sådan lidt af en downside omkring ham, men han gør så op for det ved at være så fucking sindssyg. Altså, manden er også 1,90 høj og har 88 balance og 84 agility, hvilket er super højt i forhold til, hvor gode hans andre stats faktisk bare er. Så det her, det er en mand, jeg kan anbefale på så mange punkter at bruge. Jeg synes, han har været det klart højdepunktet ved det her hold her. Altså, og igen, statsene, jamen, prøv her, bro, de taler for sig selv. De taler for sig selv, det her. Så ja, det var holdet. Mine damer her ordnet set her. Og i øvrigt, glemte jeg faktisk også lige at nævne, da jeg optog videoen, at ja, jeg ved godt, at der kun står der 23 kemi på holdet. Jeg har gjort det sådan, jeg har sat en træner ind. Jeg har egentlig bare sat en hollandsk træner ind fra League On. Det får kemien lige op på 26, hvilket jeg egentlig synes er super fint. Så ja, det var bare lige, hvis der var nogen sådan spørgsmål til det. Så det var lige det. Ærligt talt, det her hold har været fucking fantastisk at bruge. Sorry, jeg banner hele tiden, men det er virkelig bare, ja, jeg har så meget godt at sige om det her hold her, og jeg har også brugt rigtig lang tid på det efterhånden, så jeg skal da ikke spille mere af jeres tid. Som I ved, så plejer jeg at lave de her montages til sidst, bare det viser nogle mål, så hvis jeg har lyst til at tjekke dem ud, så ja, bliv lidt på videoen her endnu, og allerede kan sige en tak for jer alle sammen. Peace out. We'll be right back.